lige lidt baglæns, så jeg får fat i opstart der. Ja. Det er lige fandme en god lagt, det gjorde. Jeg har fandme drøm på. Der var sindssygt mand. Nu skal den lige finde ud af, hvad det er, der sker her. Så jeg håber ikke, vi får den her til at gå ind i den anden. Jeg tror også, vi skal se. Jeg sætter lige farten lidt ned. Jeg sætter lige pumpen godt lidt. Nu må du selv holde frem lige til den her. Ja, så er den i gear igen. Jeg tror, jeg står sådan lidt ude der, som jeg ikke kan. Yes. Det er sådan en, man ryger på. Den er ude i overfladen der. Kan du se det? Ja. Du har den der flasher foran. Altså, det jeg gør først, Bjørk, det er, at jeg lige tager downriggeren op. Så har vi ikke den lige. Tror jeg, ved ikke rigtig, om vi skal rydde den lige, eller hvad vi skal. Det kan altså være meget rart. Sjovt, som lige gjorde det langt, da den kan afsløre, at den er stor og fedt, ikke? Jeg rydder båden. Jeg tager i hvert fald de inderste planer. Og det er også den yderste, jeg tog. Lige sådan med det. Ja. Du kan ikke gøre en skiv, vel? Nej. Nej, den må få lov at styre det. Så lignede det sgu ikke en 4 kilos. Nej, der var altså lidt smæk på. Ja, det var det, det jeg drømte om. Ja. Det var godt, du var vågnet, fordi du havde siddet og flundet lidt inden. Så man ikke, så man lige får det hele med. Seriøst udløb. Skal vi se, om hun springer ud af vandet dernede. Vi skal bare sørge for, at det hele tiden kan tage lige. Ja. Det kan godt være lidt strammere, men det kan ikke være det. Det er ikke så hårdt. Vi skal også have, så du kan få den ind, jo. Godt prøve at se, om du kan pumpe den ind af. Altså, det er det der med at løfte og så rulle ind. Ja. Løfte og så rulle ind. Det virker ganske seriøst. Den er seriøst stort, ja. Det tror jeg. Det virker rigtigt. Åh, fuck. Gik den ned? Nej, nej, nej. Men det bliver varmt. Der er jo kamera på, Bjørk. Er der det? Ja, ja.
bare gerne have alt lige inden jeg sætter den i frigear, så det. Men der er fandme her. Jeg kan godt sætte den i frigear lidt, tror jeg. Så nu skal du tænde på den ind. Ja, lykken skulle der gjort. Det er sjovt, fordi Bjørk, ikke også? Den laks der, du fangede først, den lille, ja. Den tog op i overfladen, og den anden den tog i 80 fod dybde. Ja. Og altså, det er lidt sjovt, ikke? Jo. Jeg sætter den lige lidt i gear igen. Gear er helt styr på alt det her. Jeg er ikke så bekymret, du ved det der, når de er rygkrogede, så kan de også virke meget, meget, meget store. Det tror jeg, altså det virker den overhovedet ikke til at være. Nej, det virker det ikke. Nej. Så, nu er den altså i frigear af motoren, nu må du selv. Ja. Nu er der ikke flere blink uden det her, det er kommet ind. Jeg tror ikke lige, at jeg gider at tage nettet med det samme. Jeg har en lille formodning om, at der går lidt. Åh, jeg tror det ikke. Der mangler sgu et blink her. Jeg tror, det går lidt til. Ja, ikke også? Ja. Bare hold. Det må du ud. Bare hele tiden være sikker på din katte der, ikke? Ja. 200 fod ude, det er ikke så slet. Og jeg holder bare motoren på den, sådan at den er lige bagud hele tiden. Men den kører ikke rundt, tror jeg. Det kan godt være, at vi sætter energi, når vi skal lande den på et tidspunkt. Det er ikke en fordel. Det er nogle gange, så kan man så være et problem med det. Vi er 135. Ja, den går lidt dybt, så det er altså være forberedt, så man ser båden, ikke også? Ja. Altså, så kan den godt finde på at tage det der. Så tager det bare et udløb igen og igen, ikke? Lidt mere frem lige, Jørg. Mere pres på. Du kan ikke have flap lige på noget tidspunkt. Hahaha!
Det er sgu da meget godt ud, Bjørn. Men du må ikke have... Den skal mindst være så spændt der hele tiden. Ja. Og så må du altså hjule ind, og hvis det er, så må du altså sejle, hvis det er et problem. Og holde frem og lignende. Nu har jeg haft den på i 11 minutter. Front på mit kamera, jeg tager lige dit. Ingen vurdering af størrelsen endnu. Meget godt, man kan se den lille flash her dernede. Ja. Men det er størrelsen endnu. Jeg kan bare ikke se den ordentligt. Okay. Svært at se. Jeg tror, jeg begynder at tage fat i nettet, hvis der byder sig en chance. Jeg har faktisk bedst tænkt mig at få den over på den anden side, hvor vi har den der downrange, så jeg kører lige lidt med den her. Du rover, hvis der er et eller andet på et tidspunkt, ikke? Du er utilfreds med. Ryddet til den her laks. Ja, det er lidt nemmere, ikke? Ja, der er du altså også nødt til at lave det der nummer med at pumpe lidt, når det er, du skal have den op. Ja. Så er du også nødt til at huske, at det bliver en lille fuld balance på den. Når jeg nu går helt ud her. Ja, det går helt ud. Thank you.
bestemmer sig for et eller andet. Godt se, når vi er ind der. Jeg skal bare den helt op i overfladen og derover, ellers så kan jeg ikke tage den. Jeg kan ikke komme ud til den, gør. Nej. Det er dig, der står med. Ja. Ja, bare lad den komme ned. Selv den er prøvet til helt. Opad, så får du lidt ind til mig, for det kan være lidt svært at få den. Det er lidt svært nogle gange, det der med at få den ind til båden. Men nu gør vi vores bedste. Jeg siger nettet også. Er den nu nok at være færdig, kan jeg se? Ja, den begynder at vende lidt rundt nu. Så presser den lidt ud af, at den går lidt ind under båden nu. Der er ikke panik. Frem igen. Du skal mere lige ind, for at det lykkes for mig. Du skal den der flasher lidt tættere på toppen. Ja, det er den med det. Vi er ikke helt dus. Nej. Vi ved, hvor vi er. Ja. Så der kan godt se, at hvis jeg tager den forfra, ja, så sidder blinken i nettet. Så jeg skal jo langt bag ved den. Ja. Og der er det en fordel, når man sejler nogle gange. Ja, så kan man trække den efter båden, og så kan du bare lade den flyde ind i nettet. Ja. Skal vi prøve at sejle den? Det kan godt være, det var det. Så skal du prøve at holde den på den arm. Hold den lidt mere lige ind. Ja, det. Ja, vi har altså også noget skræmt med den flasher på. Der er godt, at det er hurtigt, at vi trækker taget. Jeg tror, vi bliver nødt til at... Ja, men vi tager lidt tid. Det var fandme sjovt. Hvor fanden var det godt? Åh. Oh. Skal vi lige have pillet lille bare den her, hva'? Åh, okay. Hold da kæft, det er laks, mand. Så er det fri. Ja. Nul! Altså bare prøve sådan her. Nej, for en vanvid. Nå, mission completed. Det er den, vi kom efter. Ja. Ja. Det er godt, jeg samlede præster lige der og tænkte den under der. For helvede, mand. Åh, jeg ryster helt. Oh.
det her. Nå, der er jo kamera på, Bjørk. Nu er det 21 minutter siden den hukkede. Kan du lige prøve at holde den lidt op på kameraet? Jeg tror, der er 10 kilo. Jeg ved det ikke. Det tror jeg, du har ret i. Kunne det være sjovt, hvis den lige kom op og rundede på din tid? Ja. Og det er en handlet krog, er det hele nu? Største, der er taget i båden. Jeg vender lige båden til at få noget tog ind på.